I dag i studiet en helvedes bunke komikere, der er aktuel med shows, og så er noget, jeg ikke har nogen anelse om, hvad er. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Sergio Leone Gule. Og jeg har nogle rigtig, rigtig, rigtig spændende gæster i dag. Men før vi kommer så langt til gæsterne, og før vi får snakket om ugens bibelcitat, så har vi noget, der er meget vigtigere, og det er det her. 1, 2, 3. I dag er det Natasja Brocks' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, og med dejlig chokolade og kager til. Natasja Brock er en af vores tre gæster i dag. Og jeg har snakket med jer, for det, altså det er ikke meget mere end 20 sekunder siden, vi snakkede om det her faktisk. Og det er, jeg synes, I har nogle af de bedste navne. Og det er noget, jeg gerne vil ud med. Jeg synes, I har det mest spændende navn. Der er et Lefebvre. Der er Lefebvre? Og det er, som jeg også har sagt til jer tidligere, det er et meget elegant navn, synes jeg. Det er forfinet, og det er fornemt at hedde Lefebvre. Ja, tak. Så hvis man hedder Kasper til fornavn. Nej, jeg tænker mere på Mark. Der er jo ikke den samme klang ved at sætte sådan et navn som Kasper foran Lefebvre. Mark har noget pondus. Mark, hvem? Nå, Lefebvre. Jamen, jeg er enig med dig. Mm. Kasper er på en eller anden måde flat, og du ved, det er mere mundænt. Hvis du hedder Kasper Lefebvre, så kunne jeg forestille mig, at du rent komisk ville have brug for at være en del af en gruppe, for at have nogen, der løfter dig. Men Lefebvre er et super, super fedt navn. Jeg kan lige sige Lefebvre. Det ligger godt i munden. Undskyld, Kasper. Men hvad betyder det? Det betyder smeden. det tager også lige det elegante drys væk. Og så er der selvfølgelig en Jacob Wilson, og vi tager uret rundt her. Jacob Wilson, og Wilson er bare cool amerikansk at sige. Jeg kan godt lige sige Wilson. Det lyder fedt. Ja. Wilson. Betyder det noget? Det betyder ikke noget. Søn af Will betyder det vel? Ja, det gør det vel. Det gør det vel. Ja. Og tennis-catcher også, men det er et rygte. Ja. Ja. Vi hedder det, fordi jeg oprindeligt stammer hele min familie fra Korsør. Så. Ja, men det... Ja, ja. Og så har vi Brock. Natasja Brock. Mm-hmm. Og Brock, det er også interessant for mig, fordi det er noget, jeg er opereret for det første. Men hvor kommer Brock-navnet fra? Hvad betyder det? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg bliver drillet rigtig, rigtig meget, når jeg fortæller den her historie, fordi min far, han har gået meget op i slægtsforskning. Og han har faktisk fundet ud af, at vi stammer helt tilbage fra de andre brokker. Dem der med Finderup-Lade-brokkerne. Kongemordet. Mordet? Ja. Var det jeres global? Myrdede I kongen? Nej, det lykkedes jo ikke. Og så derfor blev mange af brokkerne slået ihjel. Kongen blev slået ihjel. Jo, men ikke der. Ja, han blev slået ihjel i laden jo. Jo, mordet i Finderup Lade. Han blev klipping. Er der et andet? Ja. Er der et andet? Er der andre lader, der er blevet? Ja. Det var ikke den lader. Det var ikke lige den lader. Ej, var det pinligt. Ja, jo, kongen blev slået ihjel. Men i hvert fald de brokker. Kongen overnattede i laden, og så kom... Var det brokkerne, der kom og myrdede ham simpelthen? Mark Stig, ikke? Er hans kompaner. Ja. Er du er kongemorderslægt? Ja. Det synes jeg er lidt spændende. Har min far slægtet forsket sig til? Det kan også være, han bare har digtet et eller andet pjat. Det kan jeg også godt være. Jeg synes, du skulle... Nej, undskyld. Når han prøvede, da vi var små, så... min morfar, han havde sådan et rigtig populært overskæg. Fra en periode, og så bildte han os ind, at vi var efterkommere i Hitler, og det måtte vi aldrig fortælle nogen. Det lyder sådan noget, at din far er fuld af pis. Ja, det lyder lidt sådan faktisk. Ja, højst sandsynligt. Men jeg kan godt lide, han havde et populært overskæg. Folk kom langvejs fra for at se hans fremragende overskæg. Nej, det var jo bare populært dengang. Ja, jeg vidste godt, hvad du mente jo. jeg er jo en mørk, og mørkerne er stammer alle sammen fra én mand. Alle, der hedder mørke i Danmark, stammer fra den samme mand, der blev slået til konge af Mørkesogn af kong Erik Menved. Han blev slået til greve af Mørkesogn, eller ridder af Mørkesogn, et eller andet. Og han blev så den første mørker, så alle, der hedder mørke i Danmark, er efterkommere af ham. Så jeg er lidt adelig, ikke? Og du er lidt kongemorderagtig. Jeg kan godt lide. Ja. Men vi har lige sunget fødselsdag for dig. Ja. Og hvor gammel, fordi nu jeg ser på dig, ikke også? Og nu skal jeg ikke... og det er det ikke, fordi at jeg er en gentleman eller noget. Du ligner jo en på 14. Tak. En meget gammel 14-årig. Ja, det må du så være, ikke? For du bliver... Det er en rund fødselsdag, jo. Jeg bliver simpelthen 30. 30 motherfucking år gammel. Ja. Hold da kæft, hva'? Ja, det har du da ikke noget. Nu er du det, Mark. Jo, jeg blev det for en... Hvad er det? En måned siden. Hvad? Tillykke! For en måned siden var det Marks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra!
Han sikrer sig en fødselsdagsgave, ønskede sig, som han håbentlig fik den dag for en måned siden. Og så kan jeg huske slutningen på verset. Vi har lige sunget det. Og masser med dejlig chokolade og kære til. Nå, men jeg føler mig rigtig gammel nu. Du er en gammel sjæl også, ikke? Ja, ja, ja. Jeg nåede det for 9 år siden, ikke? Nå, så du er snart med i min klub. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Så jeg har lige været over den der 30-års angstperiode der. Det du lige kom over 9 år efter. det tager 9 år at bevæge sig ud af den. Men du er lige kommet ind i den, Mark. Ja, med fuld fart, du. Kan du mærke det? Jamen, ikke rigtigt, for jeg har det her show på vej lige om lidt, så det har fyldt alt mentalt. Så jeg har ikke haft tid til at have krisen over 30. Arro, vi skal nok komme til at snakke om showet. Du behøver ikke at proppe det ind på den måde. Vi skal Men så plukker vi, at jeg har et one-man-show, der hedder Bøvl først, eller plukker vi til sidst, at jeg har et one-man-show, der hedder Bøvl? Det er lidt forvirret over. Vi kommer til at gøre det hele tiden. Nej, men det har, der har været for mange ting at tænke på, simpelthen. Så jeg er ret sikker på, at når jeg kommer på den anden side, så crasher og bønner jeg. Altså... Med stor bravur. Nå, men ISO kan jo så tage den i hånden, og du ved, løbende sms'er jer selv erfaringer, I har fået, når I er blevet voksne, ikke? Det er sgu meget. Det er godt, I har. Altså, I kan have hinanden. Jeg havde jo ingen dengang. Fordi jeg er, ældste. Jeg er den ældste, der findes i Danmark. Har du været en god fødselsdag indtil videre, Natasha? Ja, det har været dejligt. Har du fået nogle gode gaver? Ja, det har jeg. Hvad har du fået? Jamen, jeg har fået en Royal Copenhagen til dagen. Åh, hvor fedt. En Royal Copenhagen til dagen. En. De er jo dyre, sådan nogle, ikke? Skal du huske. Nå, men jeg ved ikke, hvad mine gør sådan. Og så har jeg bare fået sådan lidt ting, jeg ønsker mig. Et sofabord. Ja. En t-shirt. Og en sofabord. Og det ønskede du da også, et sofabord? Ja. For du havde ikke noget sofabord? Nej. Du ønsker en t-shirt. Havde du en t-shirt i forvejen? Jeg havde en t-shirt i forvejen, men ikke den t-shirt. Oh, okay. Det er et ret, det er et sjovt, der er et billede af Jomfru Maria, og så står der The First Influencer, fordi det var det, paven kaldte hende, for at være hip. Okay, så nu har du i hvert fald 2 t-shirts. Så nu har jeg 2, du kan godt lide at have flere t-shirts. Ja, jeg har den, jeg er på nu, og så har jeg så den anden også nu. Ikke? Har du en på nu? Nej. Hvorfor sagde du så, du havde den på? Fordi jeg har en bluse på nu. Nå, okay. Og vi kunne godt have løjet, selvfølgelig. Men okay, ja. lad os, hvis du ikke kan vente, Mark, så lad os da for helvede for snakke om dit show. Jeg vil gerne lige starte med det samme. Jeg føler på en eller anden måde, at vi har lagt i kakkeloven til det. Jeg gider bare ikke høre på noget pis, hvis jeg pludselig tager motorcykelkørekort nu her. Er det ikke og måske jeg har købt en rød læderjakke. Jeg ved det ikke. Altså, det... Jeg synes, det er hurtigt at gå i midlife crisis, når man kun lige er fyldt 30. En lille hårtransplantation skal jeg også have. Men altså, det og, ja, men jeg er glad. 30'erne er de nye 18'ere. Siger man. Hvem, ja, det hvem håber siger jeg det? Godt nok ikke, at det er. Om det er det. Du får også rigtig dårlig hud og usikker sexliv og sådan igen. Mm. Det er sådan, det bliver. Mm. Dit show... Jeg har slet ikke regelmæssigt sex længere. Jamen, nu vil jeg gerne snakke om dit show. Okay, ja. Nå, ja. Du har et kæmpe show foran dig. Ja. Hvad fanden i helvede? Det er jo, hvor mange... For det første vil jeg gerne spørge. Hvor mange shows har du? Hvor mange skal du lave? Lige nu er det cirka 60. Det er kraftigt med mange shows. Jamen, det er mange shows. Det startede også i en helt anden skala, så det er vokset. Og det er dejligt. 60 shows. Ja. Og det er forskellige steder omkring Danmark, simpelthen. Ja, mere eller mindre. Altså, det er ikke 60 på et sted, men det er heller ikke 60 helt specifikt. Du ved, så kan det være, der er 3 shows inde på Bremen i København. Ja, for eksempel. Ja, ja. Men ja, jo. Jeg var inde og kigge på internettet, så jeg faktisk, at rigtig mange af dine billetter er solgt allerede. Ja, det går dejligt. Det går rigtig vanvittigt godt. Ja, det er ret sindssygt. Det synes jeg, det er underligt, at I har... Nej, du har ikke endnu, men I har jo lavet shows mange gange. Ja, vi solgte ikke lige så godt som det der show, du så skal lave nu. Altså, det kan jeg også sige med det samme. Ikke for at køre det. Det var mere bare, jeg synes, det var spændende, men også lidt angstprovokerende at bare kaste ud i det. Det kunne jo være, at man har solgt 2 billetter. Altså, det... Ja, jamen, jeg tror, at hvis jeg havde solgt... Hvis jeg vidste, jeg ville sælge så mange billetter, så tror jeg faktisk også, jeg ville lave en turné til. Det tror jeg faktisk. Men det tror jeg ikke, jeg ville faktisk. Altså, det er jo... Jeg må sige, det går sgu godt. Hvad kaldte du showet? Bøvl. Ja, bøvl. Ja, bøvl. Det er sådan en jysk ting, er det ikke det? Lidt af det, altså, men det er jo umuligt at finde på en titel så lang tid, før man skal ud med det. Man kan jo nå at ændre mening mange gange. Så det skulle bare på en eller anden måde have en titel, som jeg synes, jeg har... Det må godt... Lidt jysk, lidt charmerende, synes jeg, den er. Og så kan jeg meget godt lide det æstævelsesord. Hvis du er sådan helt kold og kynisk, du cykler forbi. Du kan ikke nå at læse en titel, der er 5 linjer. Ej, det er også en lang titel. Det er meget lang titel. Men jeg har for eksempel en i min lønningsplade med Mew, det hedder sådan noget, No More Stories Are Told Today, They Washed Away, No More Stories. Det er alt for lang titel. Ja, det var langt. Så jeg valgte at sige, at jeg vil gøre præcis det modsatte af min lønningsplade. Men nu sagde du, at du havde skiftet mening mange gange. Hvad er de andre titler med? Nå, nej, ikke på den måde, bare i forhold til, hvad showet ender med at handle om. Jeg havde en idé om, jeg kunne godt tænke mig at snakke om at være bekymret og gå og overtænke ting, men jeg var ikke sikker på, at jeg ville få nogle gode jokes ud af det. Så jeg tænkte, hvis det endte med at hedde Bøvl, så ville det give mening i forhold til det.
Men hvis det ikke gjorde, så måtte vi nok finde en anden løsning. Ja, fordi bøvl betyder vel, det er jo ikke bare brok og ballade, det er vel også, at man går og tumler med et eller andet, ikke? Jo, det dækker jo ret bredt. Altså, det er jo også, det er på en eller anden måde punkterer os ting. Det virker ikke så alvorligt, hvis man siger, man bøvler lidt med noget brok, for eksempel. Selvom det ikke, det skal man have ordnet, vil jeg sige. Og det er godt, du blev opereret i sin tid. Hvis du har lyst til at lave et show sammen, så kan vi jo kalde det det. Bøvl og brok. Gud, det kunne være hyggeligt, mand. Det er godt. Det kunne være rigtig dejligt. Det er en pissegod. Det synes jeg, vi skal sætte i til næste år eller om 2 år. Mødes vi igen her, og så snakker vi om bøvl og brokturen. Brok og bøvlsuren, hvad det nu bliver til. Det er skide godt. Nu er helt givet, at vi ikke har noget med Mørk Wilson. Wilson Mørk. Ja, det kunne vi sagtens have. Givet hedder Phillips til efternavn, så havde det været fedt, synes jeg. Wilson Phillips? Ja, lige præcis. Tak for det. Som er... Et band fra 90'erne? Ej, nu. Det er dem, der synger den der... Jeg ved det godt. Men det er for sent nu. Jeg er så glad for, at du lige vil. Det er sgu meget godt. Det er sgu den der... Er det igen for Bridesmaids? Igen pas. Jeg tror, jeg har ikke set Bridesmaids. Jo, jeg har sgu da. Jo, du har. Yeah. Den er skidegod. Jo, den er skæg. Det er dem, der synger til sidst til brylluppet. Er det det? Ja, det tror jeg. Oh. Oh, det kan du godt bilde mig ind. Jeg kan ikke huske sangen, vi skal være helt ærlig. 60 shows. Det må vel være det største show i Danmark i år, er det ikke det? Ej, for helvede. Frank Vam og Mika ude, og... jeg ved ikke, hvad. Og de har mere end 60 dates? Ja, det har de. Hvor mange har de så? De har pisse mange, du. Jeg har ikke talt. Jeg snakker med Frank på et tidspunkt. Sådan bare i håb om at få lidt støtte, hvor jeg siger, jeg synes faktisk, det går meget godt. Jeg har sådan på det tidspunkt solgt, tror jeg, 5.000 billetter. Hvor meget havde jeg spørget bare ham, hvor meget de har solgt? Ah, jamen det går også fint nok, 70.000. Nå. Og det er jo en helt anden liga, det der. Ja, det kan du. Du kommer også til at sælge 70.000. Ja, lige pludselig. Ej, for helvede, du. Så vil jeg oprigtigt købe den motorcykel, og den lader jeg. Hvis jeg kunne du godt tænke dig en motorcykel rigtigt? Nej, jeg er for bange. Det er pissefarligt at købe det motorcykel. Det virker pissefarligt at købe motorcykel. Det er ikke bare virker, det er pissefarligt. Der er sådan 70% chance, at man dør, og 80% chance, at man bliver handicappet. Og det er bare, når du parkerer den. Altså, ja. det er sindssygt. Det er før, man sætter sig op på den, for det er så farligt. Ja, det skal vi ikke ud i. Ja. Men faktisk, så kan man jo lege elektriske løbehjul nu, så du kan jo starte et sted. Ja. Du kunne også købe en Puk Maxi eller et eller andet, ikke? Det kunne jeg oprigtigt godt finde på. Jeg har mange gange siddet og kigget både på Puk Maxi, Yamaha 4 gear, og hvis der rigtig skal trylles. Jeg ved ikke, om I har set den, ellers så må I næsten lige google det. Puk laver en trehjulet knallert, som er... Der mangler ord for, hvor fed den er. Nu jeg går ind og finder den. Ja, det fungerer ikke så godt som lydmedie, det her. Ligesom de der... Det er sådan en invalidevogn. Ja, jeg vil ikke bruge de ord i den her sammenhæng. Er det en handicap, vi snakker? Den er måske lidt, men den er... Hold kæft, hvor er den fed. Fedt at gå ud og købe en handicap, der. Ja, men jeg elsker den her. Det er en... Hold kæft, den er så vild. Det her, hvis jeg kom kørende på den her til en open mic, du vil ikke kunne undgå at grine jo. Den er også praktisk ud, faktisk. Den er jo monsterfed. Altså, jeg arbejdede engang på plejehjem, ikke også? Og så når vi skulle køre tur med de gamle, så kørte vi det tit rundt i sådan nogle, der lignede. Ja, det er det fedeste, der nogensinde har lavet. Ved du hvad, jeg tror, at den er også mere sikker end de andre. De der tre hjul, tror jeg, så gør ret meget. Ej, sådan en vil jeg gerne have. Jeg tror ikke, jeg vil have den, faktisk. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Lige forstil. Men ved du hvad? Kom kørende. Hvis du får udsolgt på hele din tur, ikke? Ja. Så har du penge nok til at købe to af dem der. Så går man ind og på maglefave.dk lige nu, hvis det så kraftedeme, du. Hvor lang er dit show? Er det sådan et 2-timers værk, eller er det en ensvis special, eller hvad laver du? Det er en time og 10 plus noget opvarmer og noget. Hvad sagde den? Du skal den opvarme med? Ja, det har jeg. Pille Lundberg? Det er det godt valg, vil jeg sige. Det var sindssygt svært at vælge. Altså, for helvede. Hvad skal man tage? Du skal vide, Pelle Lundberg, han hører den her podcast. Så det havde været fedt, at du havde sagt. Men det var nemt at vælge, fordi Pelle var den bedste. Jeg havde tænkt på Pelle lang tid. Ja. Det har jeg faktisk. For nu kommer Pelle til at sidde og tænke, når så er jeg bare en af mange. Altså, jeg er bare en tilfældig. Han kastede en dart. Nej, kastede en dart på en plade. Det hænger sammen med, at jeg overvejede rigtig meget at tage Wilson og Natasha med os. Men vi sagde nej, og så var han jo så. Ja, ja. Nej, det var faktisk også værd at overhovedet finde ud af, om man skulle eller ikke skulle have en opvarmer med. Jeg synes, det var ret svært at lige vurdere. Men alle, jeg snakkede med, sagde, det bliver du glad for. Det er hyggeligt at have en opvarmer, ikke? Det er både hyggeligt og... Det havde jeg ikke på min tur. Det fortrød jeg rigtig meget. Okay, nå, det er godt at høre. Det var kedeligt og trist, egentlig, ja. At være ude, ja. Synes jeg. Men det bliver også nødt til at være, fordi man tænker, at det gavner showet, fordi ellers er det satanede også lidt mange penge at give for at have en ven. Er det en dyr ven at have, ikke? Ja, det er lidt dyr ven. Ja, det er rigtigt. Man kan behandle sin opvarmning som en slags entourage, selvfølgelig. Ja. Når man skal i byen bagefter, ikke? Det kan man faktisk godt gøre. Jeg kommer lige tilbage til dit show, men igen, hvis vi går ud og rundt, Jacob Wilson, du har et show.
Jeg har show den 9. marts. Ja, for du har ikke 60 datoer. Det er 9. marts. Jeg har én. Du har tænkt dig at fokusere dato. al den energi på én dato. På én dato. Ja. Det er ikke som sådan sat op til en, tur. Men, det kunne det jo godt have været. Du har valgt det modsatte. Jeg valgte det modsatte, og det er egentlig også fordi, at jeg har ikke noget PR-budget. det her, der sker lige i øjeblikket, det er mit PR-budget. Og jeg har det er mig, der giver 23 kroner i parkering, og cirka 50 kroner i benzin. Det er mit budget på den her tur. Nå, det er okay, du kommer ud til, hvad ved jeg, 30.000 mennesker eller sådan noget. Hvis de er som køber billet, hvor er det? Hvis 30.000 mennesker køber en billet, hvis alle lytterne her køber en billet til Wilson Show. Det kunne være svedigt. Det kunne faktisk være ret fedt. Så lad os lige prøve, og det gælder faktisk også til Marks show og til Natasha show, når du kommer det til. Hvis alle lytterne af Brian Mørk Show køber en billet, så vi kan aftale det, så kan vi gøre jeres dag bedre. Synes jeg. Ja. Hvad er det for show? Det er faktisk ligesom Mark, at det er ikke et show, der har noget tema eller noget titel. Var det det, Mark sagde? Nej. Ej, jeg er endt med at have en storyline og alt muligt, så det startede med, at jeg ikke vidste det. Det starter med, at man ikke ved det. Ja. Men problemet er lidt, jeg har aldrig rigtig arbejdet på den måde. Jeg har aldrig rigtig arbejdet inden for et tema. For mig har det været lidt mærkeligt egentlig at starte i stand-up. Fordi jeg kan huske, det første, jeg fik at vide i stand-up, det var, at hvis vi skal kunne sælge din stand-up, så skal du først og fremmest være kendt for noget andet, og så skal du lave et show med et tema. Og det var de to modsatte grunde til, at jeg startede i stand-up. Mm-hmm. Ja. Så det er sådan lidt... Jeg føler mig en lille smule låst, hvis jeg skal arbejde inden for en speciel ramme. Så jeg kan bedre lide at udvikle noget materiale og skrive noget materiale, som jeg synes er færdigt, og så samle det til et show, som jeg så kan udgive. Men laver du så et show nu, fordi du bare tilfældigvis er nået dertil, hvor du har nok materiale til at lave et show? Jeg er nået dertil, hvor der er nok materiale, og jeg er nået dertil, hvor jeg føler, at det materiale, jeg har, er færdigt til at komme ud. Og så skal det ligesom afsted, og det er også det, der er problemet lidt i øjeblikket. Der er heller ikke rigtig... Der er lidt mangel også på platform, hvor man kan få noget ud, ikke? Så det er egentlig et show... Du kan udgive det på DVD. Det er faktisk ikke en dum idé. Jo. Det er faktisk ikke en dum idé. Det er ikke en dum idé. Og jeg siger det her, og det kan godt være, at du ved, det er mig, der lever i stenalderen. Men nogle gange, så har jeg slet ikke noget forhold til de ting, jeg downloader fra nettet. Eller de ting, jeg køber på iTunes og sådan noget. De ting, der ligger digitalt på min computer. Jeg har en eller anden følelse af, at jeg ikke ejer det. Mm. Det kan jeg godt. Mit, og det er ikke noget, jeg sådan tager frem igen og igen og ser igen og igen. Nej. Hvorimod de ting, jeg har på CD stadigvæk, eller på DVD stadigvæk, der er en anden følelse omkring det, og det er ting, jeg tager frem igen og igen og ser. Jamen, det synes jeg, du er fuldstændig ret i, men jeg tror ikke, du skal underkende, hvor mange mennesker, der ikke længere har et sted at proppe den ind. Det er det, der er problemet, ikke? Ja, det er det, der er problemet. Men altså, nu er det jo også folk, der begynder at udgive ting på LP igen. Og kassettebånd. Og kassettebånd igen kommer ind igen, ikke? Så jeg tror, der er et behov for en eller anden form for fysisk, håndgribelig... Ja. Ting, man kan have derhjemme. Okay, hvad vil du så gøre? Hvad bliver det så af dit show? På mit show, jeg udgiver det på laserdisk. jeg havde faktisk en teori om måske at lægge det ned på en DVD. Bare brænde for at, du ved, også lidt at komme ud til folk på den måde. Så var det noget, man fysisk kunne have med ud, når man var ude og optræde. Så lavede du sådan lidt undergrund, så egentlig. Så det ikke, netop ikke er sådan et, her plastikkasse og flot poster inde i og sådan noget, men netop lave, du brænder dem selv. Så det har det der look, også fra gamle dage, hvor det var sådan folk, der havde en lille hemmelig liste. Jeg har selvfølgelig aldrig gjort det, det var pisse ulovligt. Men også sådan et black label, white label-agtigt fuldstændig. Det kunne sgu være ret lederligt, egentlig. Og det kunne faktisk være lidt cool. Lige præcis. Og så ikke sådan, tage penge for det, bare sådan, undergrundsagtigt sprede det rundt. Sprede det, lad det. Eller tage en lille mønt, vil jeg så anbefale. Jeg tror, nogle gange tror jeg mere på den form for markedsføring, selvom at det er en meget, meget længere vej. Men jeg kan huske, på et tidspunkt, da jeg studerede kommunikation, der lavede vi en undersøgelse over, hvem det for eksempel var, besøgte et formidlingscenter. Det var XPM Time i København. Og det viste sig, at 20% af dem, der kom, de kom via reklamer. Men 80% af dem, der kom via anbefalinger fra nogen, de kendte. Word by mouth. Ja, okay. Så det er by far den mest, eller den bedste måde at få folk ind i butikken på. Selvom det er en langt sværere vej, ikke? Jo, men så får man måske også mere loyale og trofaste fans på en eller anden måde, hvis de har en følelse af, at de har opdaget en.
Det er det, der, det er det, der, ja, lidt, der, ja. Det er det, der ja. Lidt af forhåbningen i det, ikke? Og så, ja, og så en nød, fordi der ikke rigtig er et reklamebudget. Ja, ja, man kan også sige, det er måske også lidt mærkeligt at sige, at fans går ud og siger, at vi opdagede Wilson i 2019. Når man tænker på, at du har shows bag dig, og du var med i Bremen, og du har været i fjernsynet alle steder jo. Jo, det har jeg, men jeg har også, på et tidspunkt har jeg også lavet et skifte i forhold til at gå ud af tv og... koncentrere mig mere om at lave stand-up. Fordi jeg synes, jeg kom for hurtigt ind i den der tv-branche, i forhold til, at jeg havde kun måske optrådt i et år, halvanden år eller sådan noget, før jeg fik job på radioen, og derfra gik det ret hurtigt med at få værtsjobs på tv. Og så kender man jo godt, når man sidder og arbejder på en redaktion, eller sidder og laver et andet program end en stand-up, så er der ikke meget overskud, når man kommer hjem til at skrive ting til dig selv, eller gå ud og optræde, eller gå ud og dygtiggøre sig. Så jeg havde ligesom brug for en periode, hvor jeg trak mig fra det der, og så kom ud og altså og blev bedre til at lave stand-up, og fandt ud af, hvad det egentlig var, jeg gerne ville arbejde med. Så det er lidt det, man kan se i det show, der er nu. Og den, hvad kan man sige, den forhindring, jeg har sat for mig selv i det her show, det var også, at jeg gerne ville skrive ud fra de sværeste emner, jeg kunne finde. Mm. Fordi, du ved, i starten, når man optræder, så er det jo altid nemt at gå ned og snakke om sådan noget. Du ved, jeg har været nede og handle i Netto, der sker mærkelige ting. Ja. Jeg kørte i bussen eller med offentlige transportmidler, der sker mærkelige ting. Det er sådan de gængse observationer, men jeg vil gerne tage fat i nogle emner, der var de sværeste emner, jeg kunne finde, og så se, om jeg kunne få jokes ud af dem. For hvis jeg kunne få jokes ud af dem, så ville det være nemt, følte jeg, at gå tilbage og få jokes ud af, okay, men... hvad kan man sige, almindelige hverdags. Ja, ja, ja. Prøv lige at nævne et par af de der sådan, emner. Økonomisk ulighed, demokrati, krig, boligmarkedet. Sjove ting, indtil videre. Køn. Nej, altså, det lyder som altså, åbenlyse jokes fra ende til anden, det der. Det er da nogle selv et benspænd, mand. Men problemet er, at det er også... Hvad er der svært at skrive jokes om? Jamen, det er ikke så meget, det er ikke... Bakteriekultur. Bakterier har været på listen. Har det? Det har været på listen. Mikrobiologi har været på listen. Men det, jeg synes, der er den største forandring ved at skrive den type jokes, det er, at det er svært at gøre relaterbart for folk. For hvis du aldrig har tænkt over økonomisk ulighed, for eksempel, så kræver det meget for at få et grin frem i publikum. Det kræver meget for at få overbevist folk om den tanke, man selv har. Så det har været et svært show at skrive, men jeg synes, at jeg er blevet bedre til det, jeg laver. Jeg synes, at jeg er blevet klogere på nogle områder. Du er simpelthen blevet bedre med tiden, nu hvor du har øvet dig i årvis. Ja, er det ikke mærkeligt? Er det ikke underligt? Det er fantastisk, altså. Det er så utroligt, at vi fungerer på den måde. Og det er sgu glad for at høre. Hvad var det, du kaldte showet igen? Det hedder Omvendt Land. Hvorfor det? Det hedder det egentlig, fordi det skulle have en titel. Aha. Og så synes jeg, at det passede ret godt ind på mange af de emner, som jeg snakkede om. Det med titler, det er pisse svært. Det er fucking svært. Fordi, jamen, det er ret svært, men lige den der titel, den var også værd at komme på, men det gav ligesom mening i forhold til, at jeg dykkede ned i materialet, og så fik jeg også udfordret mine egne synspunkter på en masse emner. Ja. Så jeg også er begyndt at tænke anderledes omkring nogle ting, end jeg gjorde for bare 2-3 år siden. Har du andre titler i spil? Ikke rigtigt. Okay. Så svært var det simpelthen. At den første er det, der faldt det. Ja, det er det. Jeg går med det. Den tror jeg sgu, vi nærmer. Men jeg hader generelt titler. Jeg hader at finde på titler. Det er også derfor, at jeg misunder at lave et temashow, fordi det er så meget nemmere at bare starte med titlen, og så skrive det ud fra en... og prøve at finde en titel, der passer på alt det materiale, man har. Lige rundt om hjørnet herfra ligger der en butik, der hedder Danefæ. Og tænkte, det skulle meget godt titel til et comedy show, fordi man er en dansk idiot. Og gammel også. Mm. Altså det er, som man har fundet i mulden, og så er man en dansk idiot. Jeg er fæ. Ja. Der er allerede en dejlig introvideo også til showstart. Der er altid tit sådan, folk filmer, når folk kommer gående ned i bybilledet og lige træder ind på scenen. Det ville være vildt dejligt at se dig bare bryde op fra jorden. Sådan en arkeolog, der sidder først. En enkelt bundemand, der står helt glad. Hvem skal man ringe til? Et moseli, virkelig, de finder. Må man beholde den, eller hvad? Nej, det skal jeg faktisk på museum. Vil I ikke please komme og hente den? jeg kan ikke pløje, hvor det ikke er en fed idiot. Natasha Brock. Ej, det er fantastisk, du har fødselsdag. Ja. Det er sådan en... Det er dejligt. 30 er de solide. Ja. Cyklus. Ja. Og det er faktisk et show, du har lavet før. Er det ikke det? Har du ikke lavet par? Kom som test-show, ja. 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 Jo. Hvor fanden... Altså, cyklus. Mm. Nu skal vi prøve at se, hvad jeg ved om cyklus. Ja. For det kan jo være mange forskellige ting. Mm-hmm. Cyklus, det er årstiderne, for eksempel, skal I vide. Det er jo en cyklus, ikke? Ja, det er en cyklus. Mm. Ja. Jordens rotation omkring... det er ikke en cyklus. Livet. Det er mere en rotation, end en cyklus. Livet er en cyklus. Ja. Circle of life er en cyklus. Det er du fuldstændig ret i.
Men livet, er det en cyklus, når det ikke sker igen? Altså, er en cyklus ikke, at det... Det gør det jo hele tiden, Natasha. Ja, i det ord, under mit liv gør vel ikke? Nej, det kommer jeg på, hvem du spørger, ikke? Altså, hvis du for eksempel spørger folk i de varmere lande mod øst, kan det godt være, de siger. Du kommer tilbage som 30 år på et tidspunkt. Jeg er fra de varmere lande mod øst. Præcis, så burde du også vide bedre. Du er ikke fra de varme lande, hvor de mener, det her skal ikke, tror jeg. Men cyklus, du tænker på en anden form for cyklus. Tror man på genfødsel inden for, når man du er jo ikke mormon længere, men tidligere. Nej, der tror man bare på liv efter døden. Okay. Men det giver jo ikke nogen mening, hvis man ikke kan huske, du ved, hvordan det har været at være en delfin. Jeg tror ikke, når du mener sådan en rigtig buddhistisk genfødsel, eller hvad det hedder. Ja, altså genfødsel, at du jamen, bliver født som noget andet. Det tror de vel også på, at man kan, altså man tager sine erfaringer med sig. Tror jeg forkert. Hvorfor er man så ikke bedre til det, vi laver nu her? Hvorfor er vi ikke bedre i vores eget liv, hvis vi... Det er klart nok. Hvis jeg har været en jersig ko sidste liv, så er det da klart, at jeg ikke kan bruge de erfaringer til noget som helst i mit nuværende liv. Jamen, det giver sgu meget god mening, jeg tror, jeg er omvendt. Men det er ikke den cyklus, du tænker på. Nej, det er det ikke. Hvad fanden er det for en cyklus? Jamen, det er jo den gode gamle menstruationscyklus, ikke? Ja, det er en cyklus, fordi at den... Hvorfor? Fordi den kommer igen og igen og igen. Jamen, du har selv lige sagt, at cyklus betyder, at det burde være noget, der... Nej, det er faktisk en cyklus. den stopper vel også på et tidspunkt, gør den ikke det? Jo, det gør den. Når man går i overgangsalderen. Det sagde min kæreste til mig. Lige inden jeg har fyldt 30, så sagde jeg til ham, Gud, i går. Det her det er min sidste menstruation i mine 20'er. Og så kigger han på mig, og så siger han, ja, måske den sidste nogensinde. vil det ikke være dejligt til gengæld? For lytteren her, hvor meget, yngre er det, han er? Han er 4 år yngre. Ja, han skal ikke komme for godt i gang. What? Er du sådan en cradle robber? Ja. Nå, det var nok. Det er godt gået. Tak. Hats off to you. Thank Men you. Et show, der handler om... Det handler ikke kun om cyklus, gør det? Nej, altså jeg kaldte det jo cyklus med PS. Altså PSY. Cyklus. for ligesom at... Jeg skal altid stave det, fordi folk de tænker til sidst, eller... Ja, cyklus med PS. Ja. Fordi der er jo også en masse ting, der foregår op i hovedet. Altså, det er jo ikke bare, at man bløder ud af tidskolen. Nå, det er det vel ikke, nej. Nej. Og det kunne jeg bare godt tænke mig at tage lidt fat i. En stor del af det er det til gengæld, ikke? Nej, det er du slet ikke. Det altså, af hele din cyklus, så bløder du i virkeligheden kun i 3-4 dage. Du er resten af tiden også med i cyklusen. Du er fuldstændig ret, jo. Så det fylder faktisk ret meget det andet. Det har jeg slet ikke tænkt over. Nej. Nej, man bliver klogere af det her. Ja, det kan godt lide. Ligesom man bliver, at se dit show, kan jeg forestille mig. Nej, det var faktisk... Altså, jeg lavede egentlig også showet, fordi jeg tænkte, at hvis der sad nogle mænd derude... Det gør der, kan jeg fortælle dig. Ja, som gerne ville... Altså, som synes, at det kunne være spændende at vide, hvad der faktisk sker, når ens kæreste bliver psykopat, så kunne de måske grine af det imens. Og det, det er der jo nogle mænd, der har gjort jo. Og de forstår ikke, hvorfor. Altså, jeg kan jo selv sige, helt personligt kan man, når man er mand, og ikke har noget indblik i, hvad fanden der foregår inde i den der cyklus, så har man jo den her følelse af, at... nu skal jeg passe på, hvad jeg siger faktisk. Fordi at, man har en følelse af, at ens kæreste partner bliver til en haddæmon, kan man jo lære med at sige. Og det kan man ikke forstå, hvorfor. Fordi man er så glad for hende. Yeah. Så hvorfor hader hun mig så med så gedigen had? Og det forklarer du simpelthen i showet. Ja. Jamen, så fedt. Så jeg er jo nødt til at se showet. Altså, ja, det synes jeg, man skal. Det er altså også til mænd. Og jeg lover, at vi dræber jer ikke, når showet er slut. I? Altså. Har du et entourage, du tager med? Ja, det har jeg. Altså, jeg har kvinder, der sidder ude i salen. Som er placeret den strategisk? Nej, jeg dræber ikke folk, mænd, hvis de kommer ind og ser showet. Og det er heller ikke et mandehader-show, jo. Nej, det er det. Med mindre selvfølgelig, at du er en af datoerne, hvor du optræder, at du er der i din cyklus, hvor du hader dem. Det kommer jeg til at være. Men det bliver også mere spændende, kan jeg forestille mig. Altså, jeg kommer til at være 4 forskellige steder i min cyklus til de 4 forskellige shows, jeg skal lave. What? Så det bliver... Er det planlagt? Nej. Kæft, hvor er det tilfældigt, hva'? Men det er sindssygt, ikke? Det er skæbnen. Ja. Bruger du det i showet overhovedet? Nej. Det kunne også være sjovt at sige, at nu er vi her i min cyklus, hvor jeg har det sådan her. Det kunne da godt være, at jeg skulle sige det så. Det tror jeg faktisk, du skulle... lige prøve, som det lige kan få det ind i starten eller slutningen. Ja. Det tror jeg er rigtig godt. Kunne man have en opvarmer med, der taler om mænds cyklus? Hvad er det for en cyklus, Wilson? Det kunne jeg godt tilbage høre. Nogle gange har jeg... man skal passe på, ikke? men nogle gange har jeg fornemmelsen af, at mænd også har en cyklus. Jamen, jeg vil gerne. Har de det? Du ved. Ja, mænd får også PMS. De bløder bare ikke. Altså, men de har de der hormonskift en gang om måneden. Det er også derfor, I også kan være nogle bitches en gang imellem, uden at I rigtig ved, hvorfor. Det er som regel, når jeg er sulten. Sådan har jeg det ikke. Jeg er altid totalt omgængelig.
Altså, eller hvis... Det ikke er blødere ud af pikken en gang om måneden. Nå, men hvis der ligesom ikke, hvis der ligesom ikke kommer noget... Altså, hvis vi som mænd ikke udskiller noget en gang om måneden, så har jeg fornemmelsen af, at vi også bliver skøre i ansigtet. Ah, okay, så du bare fortæller for anani i virkeligheden, det du siger nu? Ja. Ja, okay. Det tror jeg ikke. Nej, men det er godt for mænd. Det er godt for at holde os nogenlunde sådan behagelige at være sammen med. Det er altså også, altså undskyld, jeg siger det, hvis man har rigtig slemme menstruationssmerter, lige onanerer. Jamen, det er også, det udskiller alt muligt op i hjernen, der smertedæmpende og sådan noget, ikke? Jo. Kan jeg forestille mig? Altså, hvis man er den type, der får orgasmer selvfølgelig, der er der nogen, der ikke kan. Rest in peace til jer. Men Wilson, jeg tror ikke, det er en cyklus. Det tror jeg ikke, du kan sige, det er. Er det ikke en cyklus? Nej. Er der ikke der er noget produktion, der er noget, der skal af med? Og jo, men du sådan, ikke, alt, bliver produceret og bliver så. Coca-Cola laver rigtig mange cola af dagligt, der bliver solgt. Det er jo ikke en cyklus, er det? Men venter, de kommer tilbage til... Flasken er en form for cyklus, for det kommer tilbage til fabrik. Ja, ja, du ved. Jeg synes bare, at der bliver produceret noget hele tiden i kroppen, ikke? Som man også ligesom... Jakob, hvis du skal onanere, så gør det nu. Okay. Det er godt at holde. Det lyder lidt tromt, at du gerne vil holde en pause lige nu i virkeligheden. Ellers bliver du helt gnavet. Nå, for kan vi ikke lige få angående den der sådan, cyklus ting? Ja. Du laver 4 shows. Ja. Er det noget, du optager? Ja. Og udgiver simpelthen? Ja. Du laver ikke en DVD, ligesom Wilson måske gør med? Nej, jeg laver kassettebånd. Nej, det gør jeg virkelig. Det gør du virkelig ikke? Nej. Jeg udgiver det bare, så kommer det vel i fjernsynet. Så kommer det vel i fjernsynet? Ja. Er det noget, du ved om det gør? Ja. Nå, men det var da super dejligt. Ja. Hvad er det for noget fjernsyn? Det er Zulu. Nej. Ja. Yeah. Er det dit første show på Zulu? Ja. Yeah. Tillykke med det. Tak. Det er da fremragende. Tak. Wilson, vi har også solgt dit til Zulu. Ja, nej, de har sagt nej. Jeg er tilsyneladende ikke Zulu-materiale i øjeblikket. Nej, men du er også næsten 40 år gammel. Ja, det er det. Måske kan vi sælge det til Charlie, hvis vi har det. Ja, det kan da godt være. Eller Erling, der er den endnu ældre kanal. Ja, det er, ja, altså... Og det er ikke for noget, men måske bliver det sådan, det bliver. Altså, nogle gange har jeg indtryk af, at jeg er 80 år gammel op i hovedet. Jeg sad og så noget på internettet forleden, som var et meget, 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 meget spændende foredrag. Jeg var altså totalt opslugt af det i sådan noget 2 timer. Så til sidst i foredraget, så panorerer kameraet, ligesom det trækker sig tilbage fra forelæseren, så du kan se publikum stille spørgsmål. Alle er over 70. Alle samtlige publikum er over 70. Så jeg ved ikke, om mit interessefelt bare er, du ved, inden for den målgruppe. Det tror jeg, det er. Det kan godt være. Kan du godt se i øjnene. Ja. Lige her til sidst, inden pausen, skal vi lige titler på shows, og så datoer. Du skal ikke sige alle 60 datoer, men sig på, hvor man kan få billetter i stedet for eksempel. Til Bøvl, så går du ind på marklefebvre.dk og finder den by, der er tættest dig. Hvis du ikke kan stave til Lefebvre, så skal du tænke på, hvordan man siger, hvad er chèvre? Hvad er det betyder på fransk? Er det ikke en form for osteret? Du kigger på mig, som om... Jamen, jeg kiggede også på Wilson først. Jeg sluttede bare på dig, for jeg gik mod rundt. Lefevre.dk. Jeg er godt klar over, at det, jeg sagde, faktisk forvirret mere, da jeg begyndte at snakke om franske osteratte. Det er derfor, jeg lige gik ind og rettede. Ja, altså dig, Wilson. Ja. Der kan man gå ind på comedysue.dk eller på jakobwilson.dk. Og det er den 9. marts. Og det er omvendt land. Det er omvendt land. Omvendt land. Ja. Det er lige om lidt 9. marts. Ja. Hvor er det, du starter, Mark? Det gør jeg 27. februar. Og det er endnu mindre. Det er endnu mere lige om lidt. Ja, det er sgu lige om lidt. Hold da kæft. Brok. Ja. Cyklus. P-S-Y-C-L-U-S. Det er den sværeste måde, man kan stave det på, ikke? Jo. Mm-hmm. Og jeg har ikke min egen hjemmeside, så der skal man enten ind på Billetlun eller Ticketmaster. Jeg har heller ikke min egen hjemmeside. Mm. Det gider jeg ikke. Nej. Nej. Men hvad for nogle datoer er det? 2. marts i Aarhus. 8. marts, kvindernes kampdag. Fejrer det lige sammen med mig. Kvinder i Odense, og mænd i Odense. Der var du tæt på, hva'? Ja. Der var lige at være tæt på, hva'? Kan vi glemme det? 12. marts i København, der bliver det optaget. Og 22. marts i Aalborg. Hvor er det? Som sagt, så skal alle lytterne på hele Lytbar skal købe billetter til de her 3 shows, fordi at, det bliver uden tvivl de bedste shows i år, nu har jeg sagt det. Det bliver 3 bedste shows i år. Det kan jeg godt sige med det samme. Ja. Køb billetter til det, for så kan vi sørge for, at alle de her mennesker kan betale regninger og købe en liter mælk og alt slags. Det håber jeg, for at have 2 knaller, der ved jeg, at du skal have. Jeg skal have 2 knaller med 3 hjul. Ja. Jeg skal have en hummerfælde. Det er en god idé. Hvad skal du have, Natasha? Det ved jeg ikke. Jamen, du må låne en af mine 2, hvis det er. Tak. Ja, nu skal jeg have 2 knaller, 3 hjul knaller.
Wilson skal have en hummerfælde. Hvad er det, du har tænkt at bruge penge på? Jamen, jeg har jo fødselsdag. Jeg har fået alt i dag, hvad jeg kunne ønske mig. Nå, så det, en t-shirt og et kaffebord. Ja, lige præcis. Så det, jeg ønsker mig, at bare folk kommer ind og ser det, ikke? Det håber jeg, vi kan opfylde. Det er et bedre svar, det der. Det håber jeg. Vi holder en pause, og kommer tilbage lige om lidt. Hey, yo. Hey, yo. Vi har siddet herinde og lavet et lille regnestykke. Det er ikke et stort regnestykke. For mig var det et svært regnestykke, men det er, fordi jeg er en idiot. Det ligger jo sådan, at her på Lytbar, der har vi jo et lydstudie på Østerbro i København. Det er vanvittigt dyrt, fordi, som jeg har sagt mange gange før, vi tjener ikke nogen penge på det her podcast. Det er noget, vi gør, fordi vi synes, det er sjovt. Det er den dyreste hobby, jeg nogensinde har haft. Dyreste hobby, nogen af os nogensinde har haft. I hvert fald mig og Lasse Remmer, som kaster penge i projektet. Og vi har, som jeg har sagt tidligere, at vi tæt på, vi ser ud som, vi måske er nødt til at lukke for hele Mulevitten, fordi vi ikke rigtig har råd til det. Men regnestykket går ud på det her. Regnestykket viser os, at hvis hver eneste lytter af Brian Mørk Show betalte 1 krone per afsnit, så ville det kunne løbe rundt. Så ville vi ikke have nogen udgifter ved at lave podcasts. 1 krone per afsnit, det er sådan noget, det er 4 kroner om måneden i gennemsnit. Det kan de fleste overskue. Jeg er godt klar over, at når man beder folk om at betale, så er det kun en ganske lille bitte del. Så en undersøgelse, hvor der var noget med, at det var sådan noget med 1-2%, der gad at betale til en podcast. Jeg kan egentlig godt forstå det. Podcasts er gratis. Alle kan bare downloade virksomheds podcast. Det kan jeg sagtens forstå. Jeg betaler heller ikke til ret mange podcasts. Men hvis du skulle have lyst til at gøre det, hvis du har lyst til at blive hængende, så kan du jo gå ind på tier.dk, og så kan du donere så mange penge, du har lyst til per afsnit. Det kan være 1 krone. Det kan være 10 kroner. Nogle betaler 50 kroner. Det er vi glade for. Nogle kunne betale mere. Men som sagt, hvis du eneste lytter betalt 1 krone, så går det hele løb rundt. Og jeg vil da håbe, at du overvejer at kaste en lille smule penge i nakken på os, så vi kunne blive ved. Det gad vi nemlig rigtig, rigtig godt. Tak for det, du. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Mit navn er stadig Hiawatha. Og jeg har lige haft besøg af 3 mageløse gæster, hvor en er blevet hængende. Mark Lefebvre, jeg er glad for, at du stadigvæk er. Jeg er stadigvæk, ja. Wilson og Brock var nødt til at gå. Ved du, hvorfor det gik? Hvad var det, de skulle? Der var snak om, de blev oprettet en hjemmeside eller noget. Jeg forstod ikke helt, hvad det gik. Nå, okay, i hvert fald fik de meget, meget travlt med at komme ud af døren. Heldigvis har jeg fået 2 nye, meget, meget spændende gæster, som jeg ikke ved super meget om, Mark. Det eneste, jeg ved, det er, at de sidder her foran os nu. Og må vi ikke lige starte med at få jeres navne? Karimondo. Karimondo. Mm-hmm. Karimondo og... Jeg hedder Stefan Heinsmækker. Hvor mange H'er er der i det? Der er 4. 4 H'er. Ja. Stefan Heinsmækker. Ja, der er kun 1 H i Heinsmækker. Ja. Og så er der 3 H'er i Stefan. Velkommen til jer to. Karimondo. Er det et fransk navn? Det skulle man tro. Det er det faktisk ikke. Nå. Hvad er det så? Jeg er fra Ishøj. Aha, ja. Jamen, så er det ishøjsk. Ja. Det er et ishøjsk navn, simpelthen. Mm-hmm. Jeg ved, I begge to har noget at gøre med... det er jo ikke indretning, kan man ikke sige, fordi I laver 2 lidt forskellige ting. Jeg kan måske starte med dig, Kari. Hvad, mm-hmm. hvad er det, du laver? Jeg prøver ligesom at gøre op med hele den her forestilling om, at alting skal være perfekt. Så jeg kommer ud og ligesom ruder. Du kommer ud til folk, hvor der er, for eksempel, er ryddet rigtig pænt op, og der er orden i sagerne. Ja. Og hvad gør du så præcis? Altså, det er jo lidt forskelligt, hvad folk gerne vil have. Ikke? Ja, hvad var det sidste, du lavede, for eksempel? Jamen, det var bare sådan en lille småtteriopgave. Ikke? Mm. Så kommer jeg lige ud, og så vælter jeg en plante, og så går jeg igen. Hvor mange penge får du for sådan noget? Det ved jeg ikke. Altså, lige det der, det lærer mig på omkring 15.000, tror jeg. 15. Og hvor var det, du var henne for at vælte en plante? Det var et sted i Valby. Et sted i Valby. Mm. Og så det er en plante, de har indenfor, eller er det ude i haven, du vil bare komme forbi? De vælger jo ikke selv planten. Jeg går ind og ligesom ser, hvor kan der blive gjort mest ravage, og så vælger jeg altså. Så det her, det er en jeg ved ikke, om det er en familie, men det er en husejer, der sidder og tænker, kæft, hvor er alting perfekt lige nu. Mm. Det er for perfekt. Mm. Jeg kan ikke selv finde ud af, hvad det er, der skal laves, for at gøre det mindre perfekt. Mm. Og så kontakter de dig, hvordan gør de det? Jeg er på alle sociale medier, så ringer man jo bare, så alt efter, hvor stor opgaven er, ikke? Så skal jeg lige forberede, og de sender billeder af, hvor de bor og sådan. Hvordan forbereder du på en opgave, som det er, for eksempel? Altså,
så sender de billeder, for eksempel. Ja, for eksempel. Og så siger de, vi ved ikke, hvad vi gør. Alting er for pænt på Instagram. Og så kigger jeg, og så prøver jeg ligesom at visualisere, hvordan fanden får vi lige ordnet det her hjem. Ja. Altså, jeg har jo derhjemme lige nu tøj, der hænger sorteret efter farve, og der vil jeg gerne lov til at spørge, hvad fanden gør vi? Og det er sgu et meget godt spørgsmål. Altså, det er jo en let opgave, egentlig. Det er noget, jeg får tit. Det gør folk jo. Okay, og det, jeg så lige gør, det er, jeg kigger tøjet igennem, mærker, hvad for noget det er. Så tager jeg lige, måske hver anden, tredje, og bare lige hiver det. Altså, det ene af jer med af bøjlen. Det vil jo ødelægge det der sådan, helt sendagtige, du har i dit tøj. Så vi bliver faktisk i farverne, men visuelt kaos. Jamen se, det er måske det, der gør hende til en professionel, fordi det, du sikkert ville gøre, det var at bytte rundt på farverne. Jeg havde med det samme ting. Lad os da bytte rundt på farverne. Det var også det første, jeg tænkte, selvfølgelig. Det kan jeg godt se. Det er jo bagklubhjemmens klare lys. Det er jo en lort idé, når jeg lige siger det højt. Selv tak. Jamen, der vil jeg gerne lige tilbage til, hvor du har lært de her ting. Men først skal jeg lige snakke lidt med dig, Stefan. Hvad er det, du laver? For det er ikke det samme. Nej, jeg er maksimalist. Mm-hmm. Og hvad vil du, kalder jeg mig selv. Hvad vil du sige, det er? Ja. Jamen, der har jo været en tendens i mange år, der handlede om, at folk skulle prøve at have mindre ting. Mindre ting, siger du? Altså små sager? Nej, mindre af ting. Og færre altså, ting. Færre ting, ikke? Så man, der er for eksempel en trend med, at man skal leve efter kun at have 100.000 ting. Men som maksimalist, eller 100 ting, som maksimalist lever man efter... lever man efter devisen, vi vil gerne have 100.000 ting. Ja. Ja, 100.000 ting. Vi skal gerne have flere ting. Ja, nu forstår jeg. Ja. Jeg skal have så mange ting som overhovedet muligt. Ja. Hvor mange gafler har du? Jeg har i øjeblikket, der har jeg 97. 97 gafler. Ja. Hvor mange knive har du så? Kan du så der har jeg tre. Jeg har tre knive. Ja. Hvor mange skære vil du sige, du har? Der har jeg lige omkring 20. Hvor mange bestikskuffer vil du sige, du har? Der har jeg 97 også. 97, så du har en til hver gaffel i hvert fald, ikke? Ja. Ja, Så nogle af bestikskufferne bruger jeg til andre ting, ja. Fordi der er jo, altså alt bestikket er i en skuffe, så bruger jeg de andre bestikskuffer til for eksempel glas og skåle. Og... Jeg skyder totalt i blinde her, men du bor pissestort, gør du ikke det? Jeg bor meget lille faktisk. Nå. Men det er også min drøm som maksimalist at have flere, altså større huse. Og hvor småt vil du sige, du bor nu? Jamen lige nu, der bor jeg på 60 kvadratmeter. Ja, det er ikke så stort. Nej, det er småt. Ja. Det er meget stort. Så har jeg så en have, og jeg er ved at grave en kælder. Du har en have? Hvor stor er haven? Haven, det er sådan en almindelig størrelse, måske 1000 kvadratmeter have. Og det lyder som en forholdsvis stor have, ja, synes jeg. Udmærket. Der kan være rigtig mange ting i haven i øjeblikket. Hvor mange ting kan der være ude i din have? Hvor mange ting kan der egentlig være det kommer an på 1000 kvadratmeter? Hvor mange ting kan der være? Det kommer an på, hvordan man stabler det. Ja, men du er eksperten. Hvor mange ting vil du sige, der kan være på 1000 kvadratmeter? Hvis jeg pakker det ordentligt, så kan jeg måske have, 1000 rummeter ting. 1000 rummeter ting? Ja. Det er også et meget specifikt antal, vil jeg sige. Så det er en meter gang en meter? Og det kan være alle mulige ting? Det er alt muligt, jeg har derude. Ja. Der har jeg også fået hjælp til at uorganisere det. Rigtig godt. Nå, der har du fået hjælp af Kari her. Ja. For I kender jo hinanden. Mm. Ja. Arbejder I sammen? Nej, det var helt tilfældigt på de sociale medier, at jeg fandt hende. Nå, hvordan skete det der? Jamen, jeg var inde, jeg så en rigtig rodet Instagram-profil. Mm-hmm. Og så tænkte, det er så spændende ud, det der. Det var noget, jeg godt kunne bruge i min have også. Ja, og have lidt mere rod. Mm-hmm. Have lidt mere uorganiseret. Ude i haven, ja. og der fik jeg så hjælp til at, til at få plads til det hele. Var det så et billede, der var blevet rodet til af dig, Mondo? Ja, altså jeg tror, det er sådan et ret klassisk billede, jeg har lagt op. Det var nogen, som havde en losseplads. Og der var ikke så meget, jeg skulle gøre, men det er det. Nå, okay, det var en rodet losseplads. Ja. Og jeg fik lige billedet herude. Altså, det er jo det, der er drømmen. Det er jo det, der er drømmen. Ja. Men det er jo sådan er det jo på internettet, kan man sige, ikke? Hvordan er det på internettet, siger du? Det er jo drømmen, man ser. Altså lossepladsen? Ja. Aha, jeg ser... For maksimalister er det er jo det ultimative, ikke? Det er jo bare en kæmpe stor bunke af ting. Og det er lige meget, hvad for nogle ting det er. Bare der er mange ting. Det er lige meget, dem, bare der er mange ting. Ja. Det handler om. Bare samle. Så meget som muligt. Hvor mange ting har du samlet nu? Jeg har ikke... Du skal op til 100.000, egentlig. Jeg har ikke helt tal på det. Det er så uorganiseret, så jeg har ikke tal på det. Så jeg regner i rummeter.
Og det er en rummeter. Nej, 1000 rummeter, sagde han, ikke? 1000 rummeter ting har jeg. Hvad er den største ting, du har? Den største ting? Ja. Jamen, det er en cykel. Det er sådan, du har, så du har ikke nogen bil, for eksempel? Jeg har ikke nogen bil. Nej, du har, og du har ikke en hest heller? Jeg har heller ikke en hest, nej. Ikke endnu. Hvad er det for en cykel? Det er en, det er en tandem. Nå, så det er en ret stor cykel. Okay, ja, ja, det er en stor cykel. Ja. Med plads til 8. Jamen, så er det vel ikke en tandem, er det det? Burde det så ikke være en octodem eller et eller andet? Jo, den, jo, det kan du sige. Ja. Det kan du sige. Jamen, det, ja, jeg ved ikke, om det er korrekt, faktisk. Men så kan jeg så hoppe tilbage til dig, Kondo. Mm. Hvordan bor du selv? Jamen, altså, jeg for at være helt ærlig, den losseplads var jo mit hjem, ikke? Du bor på lossepladsen, ja. Ja. Og det er ikke, fordi du er hjemløs, det er, fordi du har valgt at bo på en losseplads. Mm. Jeg prøver at gøre op med det der perfekte liv, som der er mange, der har på Instagram. Jeg synes jo, det er åndssvagt. Ja, der er meget få mennesker, der lægger billedet ud af skrald, for eksempel, ikke? Jo. Og det er næsten det eneste, du lægger billedet ud af, kan jeg sådan forestille mig, ikke? Hvor ligger lossepladsen? Den ligger sådan ude på Amager. Amager losseplads, hedder den det? Ja. Okay. Hvor stor er den? Et stor, altså, nu, jeg har ikke været hele vejen rundt. Jamen, i forhold til en anden ting, hvor stor er den så, for eksempel, hvis du skal sammenligne med en anden ting? En fodboldbane, tror jeg. Den er på størrelse med en fodboldbane, ja. Så det er en ret lille losseplads. Jeg synes, den var stor. Men ja. Jamen, det går også ind på, hvor stor fodboldbanen er, det kan være en kæmpe, kæmpe stor fodboldbane. Mm. Og jeg er lige at kigge på din Instagram-profil. Jeg kan se, at du har et billede, hvor du kalder den udestuen AKA småt brandbart. Ja. Og hvad er det for noget? Jamen, det er jo lidt det er, ikke? Altså, så hvad er jeg jo lidt rundt der. Og altså, jeg kan jo godt bare lide at gå rundt og blive inspireret af de steder, hvor jeg er, og ligesom finde ud af, hvordan jeg bedst skaber altså glæden ved rod. Jamen, så kan vi måske udnytte dit ekspertise lidt smule her i Lytbar studiet, for eksempel. Mm. Det er jo et ret rodet studie, hvis vi skal være helt ærlig. Der ligger ledninger ud over det hele, og det er jo ikke, det er ikke super meget i orden herinde. Hvad vil du gøre for at gøre det mere rodet? Altså, det jeg jo også gjorde, da jeg var hjemme og ordnede Steffens hjem, det var, han havde jo alle de her gafler. 97, er 97. Og dem havde han jo i en skuffe, ikke? Og så sagde jeg til ham, har du tænkt på 97? Og sådan fik vi jo også løst dine ønsker om at ligesom have flere ting, ikke? Og herinde, der vil jeg jo bare sige, at du har nogle DVD'er over i hjørnet. Ja. Der vil jeg jo bare tage nogle flere ind af dem. Nogle flere DVD'er ind, simpelthen? Mm. Jamen, det er Lasse Remmers DVD'er, så jeg skal have fat i ham og bede ham om at komme med nogle flere DVD'er, så? Ja, det er dem folk som regel bruger, hvis jeg siger, at Lasse Remmers DVD'er. De skal fylde op med DVD'er. Altså, det er også et meget godt begyndertrik, hvis man gerne vil have det mere rodet derhjemme. Det er lige at vælte noget. Jamen, plante altså, for eksempel kunne det være. Ja, nu vælter jeg for eksempel lige en kop. Allerede nu kan vi se. Nu kan lytterne ikke se det her, men rummet er mere rodet nu, fordi koppen ligger ned, simpelthen. Ja. Og det er noget, du har lært af Kondo her? Det er noget, jeg har lært. Og det kan man jo, der kan man lægge mange ting ned. Ja, det er lidt ubehageligt faktisk, at du... Hvad er det, der er ubehageligt? Fordi jeg kom til at sige, at den er forkert. Ja. Fordi det er, at du tænker på, at du har en modsat konkurrent, kan man sige, ikke? Der hedder ja, Marie Kondo. Der vil jeg sige, at altså, jeg forstår ikke rigtig det. Så kan hun folde nogle IKEA-poser. Altså det, jeg kan ikke se, hvad hun ligesom ændrer i folks liv, ud over ligesom at gøre men, dem mere stresset. Hvis vi tager hul på ubehagelighederne, det er godt klart, at det transiterer ikke så skide godt til lyd, det her. Men vi er i et lille lokal, udluftning er begrænset. Du bor på en losseplads. Den er lidt ram herinde. Ja, det lugter faktisk meget. Ja, det lugter rigtig dårligt. Hvad gør du imod? Nej, okay, det kan du så sige. Men jeg tror, spørgsmålet her er meget godt. Er det kun visuelt, der er rodet, eller kan man rode med alle de andre sanser også? Det er jo spørgsmålet, ikke? Jo, men det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Men hvad er svaret? Vi er nødt til at spørge en ekspert. Kan man rode for andet end øjnene? Ja. For eksempel så har jeg også taget den her store ryg på for at forvirre jer. Jamen, det er stadig øjnene, er det ikke det? Er det ikke lidt? Nå, ja. Mindre du mener, at den der sådan, så lidt mærkelige lugt af udstoppet fugl, der også er herinde nu. Lige præcis. Ej, det forvirrer faktisk også mine følelser, hvis jeg skal være helt ærlig. Du forvirrer også, jeg kan også forvirre følelser. Man kan rode med følelserne selv. Ja, jeg får mange mixed signals lige nu. Aha. Hvor mange mixed signals vil du sige, du får nu? 97. Det er nøjagtigt det samme antal som gafler. Ja. Jamen, det er jo ret utroligt. Det er meget, meget rodet så. Du har simpelthen meget, meget... Men udover den der sådan... kan du ikke prøve at beskrive perukken for det første? For det er jo ikke en helt normal peruk. Nej, det er noget, jeg har samlet. Af forskellige ting, hvis jeg er ude hos folk, så ved de det ikke altid, man så plejer at tage noget fra deres hjem også. Ja.
For når man kigger på den udenbart, ligner det ikke egentlig en peruk. Det ligner mere et... ja, hvad vil du kalde det? Jamen, det er jo bare folk... De der sokker, man mister i tørretumleren, som er blevet lidt stive i det. Dem har jeg jo sat sammen med noget stoltråd, jeg også har fundet. Ja. Den er meget høj, er den ikke det? Mm. Hvor høj vil du sige, den er? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har svært ved at komme ind ad døren, så den er måske 4 meter. Det er en 4 meter høj peruk. Det er godt, vi har meget højt til loftet her i studiet, men 4 meter høj peruk. Ja. Der er nogle store ting i den, synes jeg. Har du vejet den? Ved du, hvor meget den vejer? Nej, men altså nu, jeg har jo den her skinne om halsen, ja, ligesom også at kunne holde mit hoved lige. Ja. Jeg tror måske, vi er oppe på en 50-60 kilo. 50-60 kilo, som du bærer med hovedet og nakken og skuldrene alene. Ikke? Mm. Hvad er den største ting, vi kan se i din... vi kan jo godt se det herinde, men hvad er den største ting, som er i perukken? Det er en cykel til 8 mennesker. Har du set? Den har jeg også let efter lige. Ja, så udover at den er høj og svær at komme igennem døren, men det er også svært at komme igennem døren på grund af bredden, der stikker ud på begge sider jo. Mm. Så det er jo, det er jo fuldstændig værd. Og det er bare for at rode med folks visuelle oplevelser og deres følelser, når du kommer gå ind i rummet. Ja. Yeah. Det er helt utroligt altså. Mm. Tilbage til dig. Lever du også af det her, på samme måde som Mondo gør? Jeg vil gerne leve bedre af det, vil jeg sige. Ja. Jeg vil gerne have endnu flere ting, end jeg har nu. Nå, jeg mener, er det noget, du kan man hyre dig til, for eksempel, at... at ændre på sin bolig på samme måde, som man kan med Mondo. Man kan ikke på den måde hyre mig til at give folk flere ting, men man kan hyre mig til, at jeg selv får flere ting. Så man kan, hvis man ikke synes, du har nok ting. Hvis man kan ringe ind lige nu, faktisk. Jamen det. Ja, det kan man. Ja, man kan ringe til studiet lige nu. Hvis det er, at jeg skal for eksempel komme og få flere ting, ja, og hvad er det for til mit eget hjem fra folks hjem. Det kan være alt muligt. Det kan være koglelampen, for eksempel. Så kan jeg tage ud og hente den. Andre ting, du godt kunne tænke dig? Det kan være designermøbler, ja, ja. Jeg kunne tage ud og hente. Elektronikudstyr. Der kan man bare ringe, så kører jeg ud og henter det. Er der ting, du ikke vil have? Er der en form for videresalg forbundet med det her? Ja, eller beholder du det simpelthen? Det er altså, hvis jeg har for mange ting derhjemme, ja, så kan jeg godt finde på at sælge det, ikke sætte det i den blå avis. Jeg har for eksempel 3 fladskærme og noget næsten nyt håndværktøj. Som man lige kan købe. Ja. Så du har været op på 100.000 ejendele, men nu er du gået lidt ned igen, fordi du simpelthen har solgt noget af det videre. Ja, men det er jo for at få råd til at købe flere ting. Ja, ja, ja. Ja. Så lidt ligesom, som man må give noget for at få noget. Ja. Er der kvittering på nogle af de ting, der? Det er der aldrig, nej. Nej, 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 nej. Det er altid skam, fordi hvis der har flere kvitteringer, ville det være flere ting, du havde ligget flydende. Det havde været altid også. Det er rigtigt, det er rigtigt. Du skal bare lige tænke over, næste gang du skaffer dig en ting. At det, Når du kigger på Mondos kæmpe peruk der, hvad er du egentlig mest misundelig på, og hvorfor er det Friends-boksen? Altså, jeg er misundelig på, at det er ligesom, det er jo en genstand, hvor man kan have tingene med sig. Så det er jo en form for, altså jeg vil nærmest beskrive den som en form for hovedcontainer, er det ikke det? Ja, det er en form for hovedcontainer, ikke? Sådan en form for bjørneskinshue af sokker. Ja, og Friends-boksen og en cykel, ikke? Ja. Kan du derfra, hvor du sidder, se nogle af de andre ting, der er? Fordi det kan man ikke vide, men Mark og jeg sidder på den ene side af bordet, og I sidder på den anden side af bordet. Hvad er der om på den anden side af ryggen her? Jeg skal lige, så kigger jeg heromme på bagsiden af den store hovedcontainer her, og jeg kan se, der stikker et næb ud. Det ligner et næb. Er det et næb? Kan det passe? Er det et næb? Er der levende ting i... Ja, der er jo pangasusfiléer herfra, men om der er ligefrem er fugle på den anden side? Jeg har da hørt noget rumstere rundt. Nå, okay. Så det er ikke noget, du ikke selv putter din fugl derind? Ej, det synes jeg er lidt ulækkert. Hvor stor vil du sige, næbet er? Det er, jeg vil ikke sige tokan størrelse, men det er mindre. Men større, nå okay. Men det er muligt, du har en lille tokan i din hovedcontainer på ryggen. Det er ret utroligt i virkeligheden, det synes jeg, det er. Ja. Men lige her, jeg spurgte dig lige før, om der var ting, du ikke ville have til dit hjem. Ja. For du var interesseret i alle mulige ting. Der er nogle ting, du simpelthen ikke vil have. Jeg vil ikke have ting, der er for store. Og det er ting, der er større end... Det er ting, der er større end en cykel. En cykel er maksimum, simpelthen. Ja, det er maksimum. Altså, teorien er jo, at jo mindre ting, jo flere ting kan du have. Så ikke alt for store ting. Nej, det er rigtigt. Jo mindre ting, ja. Det er, ja. Hvad er den mindste ting, du har? Den mindste ting, jeg har, det er fnuk. Jeg samler på fnuk. Jamen, der er forskellige størrelse fnuk. Jeg forstår, hvor du siger, den mindste fnuk er. Det er lige sådan omkring en millimeter.
Du har ikke noget, der er mindre end en millimeter, simpelthen. Jeg har ikke noget derhjemme. Ikke hvad jeg ved, i hvert fald. Nej. Ikke hvad jeg ved. Det kan, jeg har masser af ting derhjemme, der er mindre... Ja, du kan se med det blotte øje, simpelthen. Ja. Jeg startede jo min karriere ved at samle på, for eksempel, atomer. Der kan man rigtig mange. Jamen, der får man hurtigt mange, ikke? Der får man hurtigt mange. Men det er lidt det modsatte, fordi jeg har fået et indtryk, jeg har aldrig været hjemme hos dig, Mark. Nej, det har du ikke. Jeg har et indtryk af, når man ser dig, og man ser billeder af dig, at du er en meget ordentlig type. Der er meget skarpe kanter, der er meget styr på det hele, og jeg tror også, du bor lidt sådan, gør du ikke det? Nu er jeg forvirret om de skarpe kanter. Er det min krop, du tænker på, eller er det indretningen? Krop og dit tøj, den slags. Jeg tror, der er orden på dig. Og jeg tror også, at der er orden i dit hjem. Er det ikke rigtigt? Jo, forholdsvis meget, vil jeg sige. Det er også lidt min kæreste skyld. Jeg vil bo lidt mere rodet, hvis det kroppen og dit tøj, eller hjemmet kun? Mest hjemmet. Kroppen, der det er meget selvkørende. Okay, så det er din kæreste, der hænger dit tøj op i farvekoordineret tøj? Ej, hun har bedt mig om at gøre det, meget specifikt. Så på den måde, det er et ret fint samarbejde, vi har kørende. Aha. Tænkte du selv havde tænkt på, egentlig? Nej, ikke rigtigt. Den lå ikke lige i tøjbenet. Hvordan vil du sige, at dit tøj var, før hun kom ind i huset? Beskidt. Oh, du vaskede faktisk ikke dit tøj dengang. Nej, jeg gik efter, der var en, der sagde til mig, at man kunne putte noget af det i fryseren, så var det fint. Men problemet med det kan jo ikke lide noget, hvis du har fået jord på. Nej, det kan man ikke fryse jorden af. Nej, det kan du ikke. Eller blod for den sags skyld. Heller ikke blod, nej. Nej. Så du har fået du har fået din egen Marie Kondo i hjemmet, kan man sige. Ja, jeg er dybt forelsket. Åh, det var godt. Lytter hun til den her podcast? Nej. Jamen, så kan du det er rent spild, det her. Det er spild. Det er jo lidt det modsatte igen her, at hun er jo det modsatte af dig, Carrie. Vi har ikke snakket om dit udseende ud over den her bryg. Du ligner Marie Kondo, altså næsten på en prik. Ja. Det er også, for jeg er meget tiltrukket af dig. Det må jeg bare sige. For du er tiltrukket af Marie Kondo også? Ja. Hvad er det, der er så spændende ved hende? Hvor skal jeg snart starte, du? Ja, hvor skal du snart starte? Altså... For du tænker på, alt, hvad du siger, det er jo det samme, du så kan sige om Carrie her, ikke? Jo, men det er jo hendes store, selvstændige personlighed, først og fremmest. Er det ikke det? Som jeg sætter stor pris på. Det er meget det, ikke? Det er jo 90% den pokker selvstændighed, jeg er så... tiltrukket af. Det er ikke den der japanske underdanighed, der siger noget for dig? Nej. Det var faktisk ikke klar over, at det var til stede. Men hvordan er det? Og nu skal du være 100% ærlig. Hvordan kan det være? Og det er ikke kun fordi, at jeg som en hvid cis-mand ikke kan se forskel på asiater, men du ligner hende rigtig, rigtig meget. Hvordan kan det være? Det er fordi, at jeg har lavet en maske, så jeg ligner hende. Er det en maske, du har på? Yep. Det var satan. Kan du ikke lige? Kan du lige prøve at tage den maske af en gang? Det var det ikke. Det kan jeg godt. Ja, og det er sgu ret. Du ligner stadigvæk Marie Kondo på en prik. Så hvad er grunden til at lave en Marie Kondo-maske, når du ligner hende så meget på en prik i forvejen? For det ser ud som, du har lavet en maske af dit eget ansigt og taget den på. Hvordan har du det inde i lige nu? Varmt. Jeg forvirrer måske. Du sveder i hvert fald. Du forvirrer mig? Mm. Ja, du har forvirret min sanser. Det er løgn! Ej, kæft hvor er det godt gået, mand. Ja. Men så er det så spørge nu, er det her en endnu en maske, eller ligner du Marie Kondo på prik? Altså... Hun tager masken af. Det er to masker, der vil Marie. Du skal have to Marie Kondo-masker på. Mm. Jeg har ikke råd til, at du bliver ved, for du er pisse dyr. Ja, må jeg spørge en gang, hvor mange Marie Kondo-masker har du på? Der er syv mere. Men vil det ikke betyde, at dit eget hoved er ret lille? Hvor stor vil du sige, at dit hoved er? Det ved jeg ikke meget større end det der, nu kan snakke om. Det er en lille bitte hoved, ikke? Jo. Skal vi ikke prøve at tage alle de der Marie Kondo-masker i der? Ja, 1, 2, 3, 4. Kan jeg lægge dem herovre? Det bliver mindre og mindre. Kan jeg lægge dem over hos mig, faktisk? Okay. Jeg skal nok lige holde det. Ej, det vil jeg sige. Det er ikke så småt som 1 millimeter. Det er der på størrelse med en grebfrugt, vil jeg sige. Det hoved der. Ja. Har du taget alle de masker på for at skjule, du har måske det mindste hoved i verden? Altså... Måske, ikke? Men det er jo også bare fordi, at det er for at gøre op med den der illusion om, at så har jeg et lille hoved, og så er jeg ikke perfekt, vel? Altså, det... Jeg er stadig meget tiltrukket. Nu har jeg haft 10 masker af perfekthed på, ikke? Det har ikke rigtig gjort noget. Ja, det er sjovt, for hun ligner faktisk stadig ikke Marie Kondo på en prik, bare med et lille hoved. Jeg er meget tiltrukket, men det er også fordi, at jeg skal sige dig, jeg elsker citrus. Frugter. Ja, man tænker på greb, man tænker på en kombination af Marie Kondo og en grebfrugt. Det er to af mine favoritting. Men nu ved vi jo heller ikke faktisk teknisk set, om du har et lille hoved, eller om det passer perfekt til din krop. Fordi du har jo, altså er det din egen krop, vi kan se her, eller er det en form for dragt, du har taget på? Altså, det er en dragt.
Jeg prøvede den der challenge, hvor der er nogle mennesker, de har 100 t-shirts på. Det ved jeg ikke, om jeg har set. Jo. Hvor mange t-shirts har du på lige nu? Jamen, jeg har jo valgt at gøre det med de der fur onesies der. Så jeg vil sige, at de her dragter, jeg er på, jeg har måske 70 ud over hinanden. Ja. Nu skal vi skal træde varsomt nu, ikke? Fordi jeg har lyst til at bede om at tage den tøjet af. Prøv at se, hvor stor du egentlig er. Kan jeg ikke lige få det til at smide? I hvert fald... Bare 68. 68 lag. Så kan jeg lige snakke her lidt med... du kan bare begynde at tage 68 lag af. Ja. Og så kan jeg så spørge dig her og igen. Ja. Har du nogen familie, der lever i... Eller er der overhovedet plads til en familie hjemme hos dig? Der er plads til det. Det er der da, hvis der er nogen, der har lyst til at være til det. Så kan man ringe ind nu. Jeg bliver næsten nødt til at vide, hvad det er, folk skal ringe ind med. Hvad er det, du søger, kan man sige? Jeg søger alt. Det er sådan, det er at være maksimalist, jo. Jeg søger det hele. Jamen, bare det ikke er større end en cykel, så søger jeg det. Så en kvinde er ikke nok, tænker jeg. Hvor mange skal du have? Jamen, det er, hvad man har... Hvad man har lyst til, ikke? 100.000 kroner skal du have. Det kunne jeg godt finde på, ja. 100.000 kroner. Det kunne jeg sagtens finde på. Det er vanvittige mængde kroner. Så mange, der har lyst, så mange, der er plads til, altså, så kan de bare komme. Mm-hmm. Når man går ind på Google Earth og zoomer ind på dit hus, der er nogen, der med spraymaling har skrevet hælersvin. Hvad er historien bag det? Altså, jeg er også... Har du solgt stjålne grise? Ret træt af det, faktisk. Men jeg tror, det er misundelse. Jeg tror simpelthen, folk er misundelse. Ren og skær misundelse, når de ser den livsstil, som jeg fører, og ser hvad det fører med sig. Altså, tre fladskærmer, 100.000 kroner, ikke? Altså, hvem... Ja, det ser jo godt ud, jo. Hvem bliver ikke misundelig? Udefra ser det jo godt ud. Ja. Men nu kan vi så sige, at du har fået smidt 68 lag i tøj. Og se, jamen, nu kommer sandheden jo for en dag. Fordi at hovedet passer jo perfekt til størrelsen af din krop. Ja, det er jo fordi, jeg må indrømme noget. Hvad er det? Det er jo, at jeg jo i virkeligheden er en tukal. Det var også det første, jeg ville sige. Jeg vil bare gerne have til at sige det selv. Men det mærkelige er, at stadigvæk ligner du jo Marie Kondo i ansigtet til på en prik. Det er noget, jeg har malet. Nå, okay. Hvis jeg vender hovedet om, så kan du se, at næbet er jo mit næb. Ja, du sad faktisk med hovedet drejet bagud før, jo. Ja, og det kunne vi selvfølgelig ikke se. Nej. Så Rikke, det vi har fundet ud af, Rikke Mondo er en tukan, man kan hyre til at rode i sit hjem. Og Stefan, hvad var dit efternavn igen? Ja, Heinsmecker. Ja, men det ikke Heinsmecker. Det ved ikke så meget fejl. Der er kun et H i Heinsmecker, der er fire i... Jamen, det udtales med... Ja, men H'et er langt i Heinsmecker. Det er langt H, ikke? Det er det lange H. Det er det lange H, man bruger. Og man kan simpelthen hyre dig til og købe flere ting til dit eget hjem, ikke? Ja, er det ikke det, man kan? Ja, man kan hyre mig til at komme ud og Godt, jamen det synes jeg var meget, meget interessant. Og så her på Falderib vil jeg lige sige, at man skal gå ud og købe billetter til Mark Lefebvre's Bøvl-show. Ja, tak. Som løber af stablen her i slutningen af februar. Det er lige om lidt. Man skal købe billetter til Jacob Wilsons show, som hedder Omvendt Land, som vist nok er på Comedy Zoo den 9. marts. Er det korrekt? Ja. Nej, hvor kan jeg huske godt. Og så er Natasha Brocks cyklusshow, som der er fire af. Og det er også i forskellige datoer i marts rundt omkring, og man kan finde det inde på billetluen. Mm-hmm. Det skal man kræfte med at gøre. Så vil jeg sige tusind tak til jer to. Tusind tak til dig, Mark. Tak fordi jeg måtte. Kan I have det i en pose? Ha' det rigtig godt. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.